Det her er jo nok det spørgsmål, jeg har fået flest gange, siden jeg startede på YouTube igen. Kan jeg stadig trylle? Og hvis man sidder derude og tænker, hvad fanden snakker han om, så kan vi lige spole tiden en lille bitte smule tilbage. For over 9 år siden lavede jeg en masse YouTube-videoer. Og de omhandler næsten alle sammen et eller andet med trylleri. Så kan jeg stadig her 9 år efter finde ud af at trylle. Jeg tror, man kan sammenligne det lidt med at cykle. Bare fordi man ikke har cyklet lidt tid, så er det jo ikke fordi, at man vælter næste gang, man sætter sig op på cyklen. Det gør de fleste af os i hvert fald ikke. Men for at svare på spørgsmålet, ja, jeg kan stadig trylle. Men det er ikke fordi, at jeg forventer, at den her YouTube-kanal skal være fyldt med tryllevideoer, lære at trylle og se det her trick og bla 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 bla. Men nu når vi alligevel er her, så kan vi jo godt lige vise et lille trick, som nok altid har været og stadigvæk er mit personlige yndlingstrick, fordi jeg synes, det ser fuldstændig vanvittigt ud. Det kommer lige her. Okay, vi har et spil kort, og vi skal have en tilskud til at trække kort. Hvilket kort det er en lille smule ligegyldigt, men lad os bare sige i det her tilfælde, at det var en hjerterdame, der var jeres kort. Det vi så gør, det er, at vi tager hjerterdame, lige vender den om og skubber den en lille smule ud fra spillet. Herefter tager vi en tus, vi har til at lægge herovre. Helt normal tus. Og det er nu, I skal kigge godt efter, fordi det her det bliver ret mærkeligt. For hvis vi tager tusen og gør sådan her, så kan vi simpelthen skubbe tusen igennem kortet. Det ser ret syret ud, men ja, det er selvfølgelig bare en illusion. Fordi lige snart vi tager kortet her, vender det om, så kan vi se, at ja, der er selvfølgelig ikke noget hul i hjerterdame, og der har aldrig nogensinde været et hul i hjerterdame. Men ja, et lille trip down memory lane. Lidt god gammel trylleri. Så håber jeg har svaret på det spørgsmål. Der er også et par stykker, der har skrevet, at de synes, jeg ser bekendt ud, og hvor man har set mig fra. Det er nok fra de gamle tryllevideoer, som dengang gik ret godt. Det er nok højst sandsynligt derfra. Jeg håber, I nød den her video. Hvis I ikke allerede følger med på kanalen, så smid da lige et follow, like den her video. Så ses vi bare igen i næste uge. Tak fordi I så med.